Ja, jeg vil gerne benytte lejligheden til at ønske alle spillere, alle drengene og teamet omkring holdet held og lykke i pokalfinalen. Det er stort at spille finaler, så husk at nyde det og give den gas inde på banen, så er jeg sikker på, at I nok skal stå med pokalen bagefter. Og til alle jer fans, I har endnu en gang bevist igennem hele sæsonen, at I er suverænt af Danmarks bedste fans. Så også jer, giv den max gas på tribunerne. Det betyder sindssygt meget for drengene, at de ved, at I er bag dem hele vejen igennem. Så fuld styrke hele vejen. Og når I så har festet hele natten, så husk lige, at dagen efter er der endnu en pokalfinale. Den foregår her på Brøndby Stadion, når kvinderne spiller pokalfinale kl. 17, og de har også brug for jeres opbakning, så kom gerne forbi der også.